folkens, her er Ravn her, og velkommen tilbage til Euro Truck Simulator 2. Nå, så er jeg tilbage. Jeg ved sgu ikke lige helt, hvad der gik galt sidst. Super, super lang historie kort. Så var den fil, jeg havde optaget Euro Truck med, var corrupted. Og jeg må sgu aldrig om, der havde jeg sgu ikke lige kompetencerne til ligesom at gøre noget ved det. Det beklager jeg selvfølgelig mange gange. Jeg håber, at I så som erstatning nød et af de sidste afsnit af Kerbal Space Program i stedet for. Sådan en lidt længere forklaring, så har Kroen og jeg jo været på forlænget weekend i Malmø. Og jeg troede, igen lang historie kort, troede jeg egentlig, at jeg havde begge. Eller jeg havde et afsnit liggende på lager, jeg lige kunne bruge her i sidste onsdag. Det havde jeg så ikke. Så jeg går jo sådan lidt panisk i gang med at optage et afsnit, og undskylder også der, at det bliver lidt for jappet, og fordi vi kommer hjem fra Malmø søndag kl. 12.30 eller sådan noget. Og jeg skulle så videre ned og hente min kusine, og så skulle vi ind i KB-hallen og høre Band of Forces. Og så, ja. Så det hele var lidt forjævet, og så selvfølgelig, når en ulykke kommer sjældent alene, som man jo siger. Så jeg endte jo så med, den der videoklip, der det crashed, og jeg ved sgu ikke lige, hvad der skete. Lige meget. Så ja. Det glæder jeg mange gange. Jeg håber, at I hænger ved. Nu er der trods alt et videoklip her. Eller en ny video her, om ikke andet. Grønt lys. Ja, vi var jo på Malmø. Eller på Malmø, i Malmø. Konen, Cozy Raven, hun fyldte 40 år. Eller 4 år, hedder det jo egentlig ikke 40 år, fordi det gik ikke. 4 år. Og hun er ikke så glad for at være centrum og sådan noget, så hun gider ikke rigtig det der med at holde rundt fødselsdag og fejre og sådan nogle ting. Så vi havde booket os ind på et hotel, Radisson Blue, i Malmø. Nice hotel ellers. Måske lidt for os lidt til at være så dyrt, som det var. Men udmærket. Ganske fint. Vi kommer derover. Vi havde besluttet os for, at det skulle være Malmø, fordi vi vil gerne have så meget tid sammen som muligt. Så vi havde begge to taget fri torsdag og fredag, og så booket hotel til søndag. Og vi kommer derover onsdag. Vi lander derover. Det tager, fra hvor vi bor, tager det vel halvanden time, to timer ish. Så vi får fri og får kørt over. Og vi lander derover 4:30 ish, tror jeg klokken blev. På det her tidspunkt af året, så er det jo mørkt. På det tidspunkt. Så ja, det var lidt svært at køre rundt i Malmø, når man ikke lige kender byen og noget. Men det lykker os at finde hotellet, og undersøge lidt over, at vi kan finde noget parkering, og så drejer man om hjørnet, så kører man ned på parkeringskælder, og så var den parkeringskælder til det her center, det var en del af Radisson. Så hele flasket så. Og så parkerede vi bare der, bum, så var det det. Så kommer vi op, og vi får tjekket ind, når vi kommer op i værelset. Så for det første, så er det en dobbeltdyne. Jeg kender ikke lige nogen, der sover med en dobbeltdyne. Altså, jeg har engang sovet med en dobbeltdyne, men det var fordi, jeg købte en dobbeltdyne, fordi jeg tænkte, så kunne vi ligge sammen under den, men det ville fruen så ikke lige. Så endte med at sove med den selv, fordi jeg skulle ellers smide den ud. Wow, der er en, der trækker kø der. Okay, det går måske også en lille smule op ad bakke, ja.
Bare en lille smule. Jeg vil gerne. Ja. Så det var ligesom det. Og så tager jeg den ene låge til sådan et skab ting, og så er det ved at falde af. Så okay, fanden. Så går vi ned i receptionen, og så siger vi, du, er det muligt at få skiftet dobbeltdynen ud til to enkeltdyner? Ja, ja, nå, ingen problem. Ingen af problemer. Ja. Og så siger jeg, så den ene låge ved at falde af, og så, oh shit, og vi har ikke lige nogen håndværker på arbejde nu. Kan det vente til morgen, eller skal jeg finde et værelse? Så siger jeg bare sådan, du ved, det er for sjov skyld. Ja, så få et tilsvarende værelse med en bedre udsigt, og så er det sådan, vi har ikke rigtig nogen udsigt på nogle af vores værelser, så ja, nok. Ja, så bare lidt at vente til morgen, altså. Det er ikke fordi, det haster, men det er jeg jo. Så vi fik det der lavet, og sådan noget, det kan han komme dagen efter, så det var super fint. Nå, anyways. Vi kommer så, vi går ud, vi skal ud og finde noget at spise, klokken er 5. Og vi sidder og kigger lidt rundt, mens vi drikker en øl på hotellet, på Google, og ser lige, hvad der er ting og sager, så finder ud af, at der er noget, Brewdog, tror jeg de hedder, som laver, ja, sjov nok, øl. Brewdog. Anyways, så går vi derned og ser, hvad der er. Vi fik nogle hot wings og en burger og noget. Det var egentlig super fint. Nogle pomfritter, og så drak vi et pøl der. Så lagde vi mærke til, at lige overfor hotellet, der lå der en Sherlock Holmes bar. Jeg tænkte, det kunne da være meget sjovt at gå derind. Så gik vi derind. Og bestilte, ja, vi fik et par cocktails, men vi startede jo selvfølgelig med en. Jeg fik sådan en whisky-ting, der var lidt lemon og noget i, og så fik man en lakridsbib med ild i piben med os, og fruen bestilte den. Og hvad katten har, det kan jeg ikke engang huske nu. En anden drink, hvor den var sådan lidt smoky. Var der gin i? Det tror jeg. Jeg tror, det var en gin-baseret drink. Alle drinksene, de havde, de havde ikke så mange, men alle dem, de havde, var nogle, det virkede som om, de selv havde designet. Så de baserede selvfølgelig på nogle af de kendte, sådan whisky sour og whatever. Ja, og der fik hun så de der røde mandler med, og så sad vi der en halv times tid, tre kvarter eller sådan noget, og så var det sådan, skal vi have en mere, eller skal vi bare, altså vi havde jo været på arbejde, så vi begge to havde været op klokken 4:30 og sådan noget, klokken var ved at være, ja, det var 9. Godt lige tage en mere. Så bestiller jeg en drink, ikke? Den kan faktisk ikke helt. Jeg tror, det var tequila, eller også var det absint, eller sådan noget. Og så noget andet grønt stads, noget. Så blev den serveret i noget, der mildest talt lignede en bong. Hvilket det egentlig også tror, det var. Nå. Og fruen fik så en, der var lidt lakridset i smagen. Jeg kan ikke helt huske, hvad det var. Og så fik hun sådan nogle af de der Haribo, eller pingvin. En vinblanding, de der heksehyls, sådan lidt ligesom chokofant og sådan noget. Det var egentlig, det var også fint. De lukkede så tidligt. Vi fandt ud af, at det der sted der, det var egentlig en, det hedder Sherlock'd, som var sådan et escape rooms ting, hvor der var Sherlock Holmes tematiseret escape rooms. Og så den der bar, vi så sad i, var egentlig mere sådan et, det var sådan et sted, der hørte til det. Så jeg tror ikke, de var vant til, at folk kom, du ved, bare for at drikke nogle drinks. Men det var faktisk meget spaced, at din lige var sådan. Dagen efter, der gik vi bare rundt i byen, du ved. Lille torv og store torv og fanden ellers, alt sammen hedder derovre, op og ned af gågaderne og noget. Bare lige for at se byen, og at den der er en gammel del af byen. Hoppede ind og fik noget kaffe, og vi skulle, når man er i Sverige, så skal man da lige prøve en af deres kanelbøller. Det skal man da. Det hænger da sammen.
Så det gjorde vi. De var lidt mere kardemummet, end jeg havde regnet med. Af en kanelbold at være. Sådan meget kardemummet. Men det var finere. Det var finere. Den smagte fint. Og det var en god kaffe. Så var vi, hvad fanden var det, vi spiste på en op på Lille Tårte, spiste vi på en pizzeria, sådan en italiensk pizzeria, så fik en rimelig lækker pizza, sådan virkede meget autentisk italiensk. Det kan også godt betale, anbefales. Den lå sådan lige på hjørnet af, lige når man kommer fra Store Tårte op på Lille Tårte, eller Røde Tårte, eller hvad det hedder, det tårte der. Jeg tror nok, det var Store Tårte. Det er også lige meget. Men Lille Tårte er sådan en turistfælde. En af de ting, vi blev allermest overrasket over, det var, at selvom det var den 3. november, så var der stadig uddørende servering. Og hjemme her i lille Danmark, der prøver vi jo alle sammen, og apropos mine to sidste videoer med nogle energiråd og noget, jeg håber, I kunne lide det før. Fandt det brugbart. Og så var det bare varme øre og gas, det ved jeg ikke. Men derovre, der havde de så terrassevarmer. Direkte tilsluttet naturgassen, som bare stod og bankede gas af. Så man burde måske ikke have støttet det, men det var pisse hyggeligt et eller andet sted at sidde udenfor, ikke behøves. Altså ligesom man gør om sommeren, uden at behøves at tage noget af, overtøj eller noget. Det er meget sjovt, at min side af vejen ikke er fartbegrænset. Det vejarbejde der. Ja, anyways. Så ja, de bankede en masse gas, ikke? Som aften, så gik vi på... fandt et sted med nogle cocktails og bøffer. Så, hvad fanden var det, det hedder? Mando, tror jeg. Ligger på en sidegade imellem gågaden og så Lille Torv. Og har ligget der siden... 67 eller 68 eller sådan noget, synes jeg, læst på væggen. Væggen og lofterne var beklædt med kover. Det var hårdt at sige, eller svært at sige. Apparently. Jeg skulle se faren lidt ned. Vi bestilte bare et par plankebøffer, og det var egentlig ret fint, fordi hjemme i Danmark, så er det sådan noget med, hvis der er, at du kan vælge mellem to bøfstørrelser, så er det 200 gram og 400 gram. Eller 200 gram og 350 gram. Eller et eller andet i den dur. Ja, der kunne man vælge mellem 130 gram og 200 gram. Og det kunne jeg faktisk godt lide, fordi normalvis så spiser, når jeg bestiller en bøf, det kommer jo normalvis som en ret, med garniturer og pomfritter og kartofler og hvad fanden det nu, lad os lige følge med. Og ender altid med at spise hele bøffen selvfølgelig, fordi det er kødet. Det er dyrt, det ved vi alle sammen. Det er også det, der smager bedst, hvis du spørger mig. Og så spiser man måske en lille smule af pomfritterne, og måske en lille smule af det grønt, og så bliver det ellers smidt ud resten. Så der er ret meget sådan madspil. Men fordi bøffen så i citationstegn kun var 130 gram, så var der plads til pomfritterne, og man kunne spise hele salaten. Uden at det sådan blev... Man blev så mæt, som man var ved at knække sig. Så fik jeg en strawberry daiquiri til, og min kone fik en hindbær daiquiri. Smagte helt godt til. Så det kan varmt anbefales, hvis ikke man har gjort det. Der er nogen, der drikker... der er nogen, der drikker rødvin til bøf, og nogen, der drikker solvand og vand til, eller sådan noget. Hvorfor holder du der... Øre for selvvandet. Han kan ikke være der alligevel. Kan jeg knap. Sjovt, som jeg ikke kan ramme første gear mere. Jeg tror, første gear vil gå i stykker. Kunne nok også bare accelerere for tredje. Så til, da vi var færdige med at spise noget, så tog vi lige en drinks mere det samme sted. De havde sådan, du ved, standard drinks, du ved, sådan pina colada, daiquiri, margarita, alle de her standard drinks. Og cocktails, man ellers normalt vi skal købe.
Og så havde de nogle drinks, som de sådan selv havde skabt. Der fik vi en æblekage drink, og vi fik en... Jeg ved ikke, hvorfor jeg trak ud egentlig. Vi giver op. Og så rent faktisk kan køre stærkere end 60, eller nogen 50. Kasse. Jeg kan også bare blive hængende og glæden her, hvis der er. Og sådan. Begynder vi at accelerere lidt her. Godt. Ja, en æblekage drink. Og så... hvad katten var det? Det var sådan en passionsfrugt og chili og ingefær. Så tror jeg, det var vodka. Og det tror jeg en... Jeg tror, det var rom, der var i æblekagen. Så det var også ganske, ganske fint. Det smagte super dejligt. Den der æblekage der. Jeg har jo som kammerat fået æblekageshot. Og som i æblekage i Danmark, så er det... I hvert fald i den del af landet, jeg kommer fra, der er æblekage. Det er sådan æblegrød, og så med makroner og... knus makroner og... hvad hedder det? Rasp. I sådan i lag. Og så med et tyk lag flødeskum oven på... Nå, farten har ændret sig. Nu skal jeg lige holde øje med. Jeg er lige ved at rode med min stream deck. Fordi jeg har en knap, hvor jeg kan... skrue ned for fartgrænsen. Nej. Mere. Nå, nu er den 90 igen. Ja, nu fandt jeg så også endelig punktet. 90 gør den på. Okay, godt. Og nu er jeg ude af 90-zonen igen. Nej, det var ikke. Nå, det troede jeg. Okay, man. Jeg fortsætter bare med 90. Godt nok. Nej, så de der æblekage-shots, de smager som det her æblegrød med flødeskum. Men den her æblekage, den smagte af, du ved, sådan... Jeg tror, man det, man kalder æbletærte, kan også godt være æblekage, du ved, med sådan en blød dej, sådan lidt eller sandkage, og så med æblestykker i, og kanel, og sukker selvfølgelig. Der var også strejf af kanel på den oppe i toppen, og den blev serveret i sådan et margarita-glas. Så det var ikke sådan en tall glass drink. Det var sådan en mere sådan en, man lige sipper lidt til. Så det fungerede vildt godt. Det smagte seriøst af æblekage. Sådan med brød og... Eller kage og æbler og kanel og sådan noget. Så super lækker drink. Eller cocktail. Om fredag... Det er frokost. Hvad var det? Vi var der, så det... Om den er god, om vi får fan spist vi om fredag. Og det er om fredagen, vi spiste bøf, så. Vi landede om onsdagen. Onsdag aften. Spiste vi der. Jeg kan sgu ikke engang huske, hvor vi spiste. Spiste fredag. Det er også lige meget. Jeg har en gammel arbejdskollega, som så bor i Malmø, hvis konen har en autentisk kinesisk restaurant. Så der ringer jeg lige til ham, og jeg sagde, hey, vi er i Malmø, er du i restauranten tilfældigvis? Er du i restauranten tilfældigvis, fordi så kunne vi måske mødes og lige sludre, høre hvordan det går noget. Så det gjorde vi fredag eftermiddag til frokost, der spiste vi så autentisk kinesisk. Det var super lækkert. Det kunne hans kone godt finde ud af. uden jeg ved, hvor en autentisk kinesisk smager, men det smagte meget autentisk.
Og super lækkert. Så det var hyggeligt. Så da vi sagde farvel derfra, gik vi ned og drak en kop kaffe. Der er det i Sverige, der har man... Og det er tilsyneladende ret stort, det her med havremælk. Eller havredrik. Og der er et mærke, der hedder Oakley, som vi havde hører om. En af de der YouTubere, vi følger og noget. Så tænkte vi, så skulle vi prøve det. Jeg vil sige, det var ikke dårligt. Ikke helt det samme som sødmælk, for eksempel. Eller letmælk. Det var faktisk meget interessant lige at prøve det. Jeg kan ikke godt hænge der glæden, hvis det er, jeg har lyst, men jeg ved altså ikke. Jeg kører det her spil lidt ligesom vi kører derhjemme. Det er flette regler. Så nej. Alt har simpelthen været så fantastisk. Så fredag aften. Nå, jeg er fredag aften. Min arbejdskollega, min anden arbejdskollega og hans kone kom over. Vi ses også med dem privat, uden for arbejde. Så de kom over lige og fejrede med 100 fødselsdag der om fredagen. Cozy. Så selvom hun ikke rigtig ville fejre, så blev hun fejret lidt alligevel. Jeg tror, hun fandt, mængden af fejring tilpas. Så med de kom de relativt...